Halløj alle sammen, jeg hedder Anna, og jeg har en anledning af, at jeg faktisk jeg er simpelthen en evalueret. Jeg er simpelthen 10 år gammel, og jeg vil lave en evolution af mig. Så velkommen til. Her kommer min evolution fra 2005, fra 0 til 10 år i dag. Wait. Her, ned videoen. Og inden vi lige går videre, så bare sige det der 0. Så der står 0 der. Okay, så ja. Og inden vi lige siger, at vi går videre, så vil jeg bare lige sige, at det går hele vejen op til år 2100 og videre. Okay, jeg er 17 år i 2000 og 2018, hvor gammel er jeg der? Hvor gammel var jeg der? Der kan jeg huske, jeg var 3 år, så ved jeg. Det var cirka 3 år. Ja, det var han. Og 4 år i 2019. Ja, der er 4 år, så kommer vi til 2020, hvor jeg blev 5 år gammel. Det er ikke en dag, Oliver, fordi vi aldrig kan sgu ikke drikke en. Og så står der bare sådan en tand her. Det kan jeg. Det kan godt være, at du kan. Tag et glas multijuice. Hør her, Oliver, stop med det der shit der. Vi har simpelthen ikke råd til at fyre så meget. Bare tag noget andet. Ja, du står klar her i morgen. 2021 kommer vi til nu. Der var jeg 6 år gammel, og der så jeg også Williams videoer. Jeg begyndte at se ham som 6 år, det kunne jeg jo ikke, når jeg fødte 15, men der var jeg 6 år. Går vi til 2022. Og for 3 år siden var jeg 7 år. Okay, ja. Det ser mega nice ud. Kommer vi til 2 år siden, der var jeg blevet 8 år gammel. A.k.a. i 2003. Der var jeg 8 år gammel. Kommer vi til sidste år, jeg blev 9. Og i år, der er jeg 10, jeg har fødselsdag. Jeg havde fødselsdag i sidste uge. Og jeg er 10 år nu. Jeg havde fødselsdag den 25. marts, vil jeg sige. Nu er vi til 2024. Der har vi så 9 år, som jeg blev sidste år, og så kommer vi endelig til 2025, a.k.a. i år, hvor jeg simpelthen blev 10 år gammel. 2025. Det er smart at se, den har lavet. Det er smart, den har lavet en evolution af mig. Og så næste år, lad os se 2026, der med et år. Det næste år. – 2026. Hvad bliver 2026? Og der skulle jeg gerne være 11 år. Yes, der bliver jeg 11 år gammel.
og 2027. Der er jeg 12 år. Og 2028. Og det er 2028. Der skulle jeg gerne være. Det er sjovt, det der, når man sidder der. Hvad for her? Og der er jeg så 13 år gammel. Der er jeg så 13 år. Tusind tak, fordi at I gider